Du arbejder med glas, glaskunstner i Ebeltoft. Ja. Hvorfor er det glas, du arbejder med, og hvorfor er det den form for glas, som det er? Har der været nogle skridt på vejen hertil, eller har du altid gjort det? Nej, altså faktisk, så da jeg begyndte at arbejde, der, jeg har gået på Kunstakademiet i Aarhus, og der var jeg faktisk væver. Men så havde jeg en veninde, som kom og startede værksted i Ebeltoft, og så begyndte jeg at arbejde nede hos hende. Hvor længe siden er det? Det var i 87, så det er mange år siden efterhånden. Det her, det er jo et specielt, altså det er noget, det glas, man kalder fuset glas, så det her det er faktisk ikke blæst glas. Det her det er en teknik, som er blevet brugt fra man begyndte at lave glas. Fordi det er jeg har trukket glasstænger, som jeg så har lagt op ved siden af hinanden og smeltet sammen. Først er det bare smeltet som planglas, og efterfølgende så er det så blevet lagt ned i en form og smeltet, og så blevet slebet og sandblæst. Og hvad er attraktionen ved at arbejde netop med på den måde, synes du? Altså, der er jo stor forskel mellem at arbejde på den her måde og så arbejde med det varme glas. Det her, det minder faktisk måske lidt mere om det oprindelige, altså vævningen, fordi at det er noget, man kan lægge stængerne op, og så kan man gå til og fra. Så man kan nå at ændre og mønstre og sådan noget, mens man arbejder med det. Det er lidt anderledes, når man arbejder i det varme glas. Men hvis jeg skal forstå det ret, altså, så er det stænger, der er smeltet sammen, altså, eller fuset sammen, sådan halv smeltet stænger, eller hvordan? Det er stænger, der er smeltet helt sammen, ja. Okay. Altså stænger, som er trukket af varmt glas og indfarvet. Det tager jo mange dage, fordi først så trækker du jo stængerne, og så skærer du stængerne og lægger dem op i det mønster, du vil have. Og så smelter du det i en ovn, og så tager du det ud og skærer det til igen, og sliber på det og sådan noget. Og så fuser du det så ned i en form. Så det er en proces, der tager mange dage. Men det peger næsten i retning af, at man stort set ved, hvad det er, man gerne vil nå til sidst, inden man overhovedet starter på noget. Ja, men det gør man også. Man har helt klart en plan. Det er ikke tilfældigheder, det her. Altså, du bliver fanget. Det er jo ikke sådan noget, der ligesom overgiver sig let. Men der skal stor kendskab til. Man skal arbejde med det i lang tid, før man ligesom kan få det til at lystre. Okay. Og det er fascinerende, og sådan er det stadigvæk.